I dag laver vi en lidt anderledes slankekursvideo, fordi at altså vi kører på altså fuldstændig vanvittigt søvnunderskud, ikke? Og jeg tænker altid, okay, i dag så går vi lidt tidligere seng, fordi så i morgen så er vi friske, der ved, ikke? Så ender det altid med, at jeg ikke får sovet nok. Og så i dag bliver vi fuldstændig fucked i hjernen, fordi at i dag der er det åbenbart sommertid, ikke? Og så har vi en time mindre, ikke? Uger en time frem eller et eller andet. Jeg tror det var en time tilbage. Uger en time tilbage. Jeg fatter det ikke lige nu. Men jeg ved bare, at hjernen er helt væk, ikke? Så jeg har sovet en time mindre, end vi troede. Så her er vi. Derfor tager jeg lige en pære. Jeg lige spiser en lille mikrosmule heroppe fra. Jeg overbringer store. Jeg kan simpelthen ikke skære løg endnu. Jeg kan ikke. Altså, om jeg så fik 50, om jeg så fik 500 kroner for at skære løg endnu, og jeg lige så videre. Det kan jeg kan ikke endnu, Bappe. Det kan ikke lade sig gøre. Derfor en lille pære. Ja, så ja. Men der vil jeg. Vi kan jo ikke klage. Vi har tag over hovedet. Vi har tøj på kroppen. Ikke? Vi kan ikke klage over noget. Det kan vi ikke. Men vi rammer den ikke lige, du ved. Hvad? Ja. Vi rammer den ikke lige, som vi er, som vi håber på. Så det er faktisk nogle giga gode pærer, den her. Det var glimrende, glimrende pærer. Jeg vil sige, det er ikke perfekte. Hvis en pære skal være perfekt, skal det være endnu hårdere. Du kan høre, hvor god en pære er, alt efter hvordan det lyder, end når du bider ind, ikke? Okay, 7 ud af 10-agtigt, ikke? Det skal være 10 ud af 10, så skal det være sådan, at jeg bider inden, at mine tænder falder ud. Du ved. Altså, det skal det være, ikke? Så vi må se, hvad vi skal spise i dag. Jeg ved det, jeg magter ikke lige. Hvad? Så vi finder, hvad vi skal have. Altså, jeg ved det ikke. Jeg har ikke været kylling. Jeg har spist så meget kylling sidste par dage. Jeg tror bare, jeg rammer noget tun og så noget majs. Tun, majs, måske løg. Måske et eller andet i ovnen. Har ikke så meget forskellige ting, men hvis man ikke har så meget, så kan man jo bare nu kan man bare lade at spise. Forstår du den? Hvis man ikke har noget mad, så kan man bare lade at spise. Forstår du den? Okay, vi er helt væk. Jeg er helt væk. I dag er Danmark kristne snart. Det skal jeg selvfølgelig se. Det er nødt til at se. Så er der 2,5 måneder til næste landskamp, så det er jo bare med at nyde, fordi at Premier League sæsonen, Superligaen, Champions League og så videre, skal faktisk være færdig, før at næste landskamp kommer igen. Så ja, vi har ikke så meget til frem til i sommer jo, vel? Kommer selvfølgelig til France, men vi har ikke noget EM eller VM. Der har vi ikke noget af. Men, så det er selvfølgelig ærgerligt. Men så må vi, jeg lige vil sige vingesvinet. Så må Vingegaard altså lige stå igen, ikke? Jeg tror dog ikke på, at han vinder igen. Jeg tror, at Boracar vinder forholdsvis sikkert i år. Det er min prediction. Jeg tror, at det nummer, de lavede sidste år, det kan de ikke lave igen. Jo, hvis man. Det tror jeg ikke. Og Vindtøv fanger to år træk. Det er fuldstændig vanvittigt. Så det tror jeg ikke, de kan. Men lad os se, hvad sker. Det er spændende. Vi laver selvfølgelig turholdet, så snart vi kan. Det er begyndt at komme op på holdet i kurven. Det er noget, man kan se. Nu skåler ned i bunden, så man siger. Kommende spil. Så er det kommet derned. Turen, og det er. Det skal vi selvfølgelig se. Så ja, jeg tror faktisk aldrig, jeg tror faktisk, at jeg tror ikke, vi kommer til at se en dansk tur mere igen. Jeg vil blive glad over, at han kan vinde 2 år i træk. For hvis han rammer 2 år i træk, så en ting, at han vinder, det er vanvittigt. Det er fuldstændig sindssygt at vinde 2 år. Det binder ham og det af. Men hvis du kan vinde 2 år i træk, så åbner du lige pludselig døren op til noget next level. Du ved, ikke? 2 år i træk. Det er helt vildt. Og så åbner den døren til, at så kan de pludselig blive 3 i træk. Og så er vi op, du ved. Så kommer man op med de helt, helt store. Ja, Elisa i Tour de France.
sammenhæng, ikke? Så bliver man, altså så bliver det helt sygt, ikke? Så lad os se, hvad sker. Det bliver vanvittigt spændende. Turen starter ikke i Danmark ligesom sidste år. Det er helt sygt. Turen starter der med sidste år på det overvej. Det her, hvad sker der dog? Det var helt væk, ikke? Så vi glæder os Tour de France. Og jeg regner med, at jeg laver den nye stil under Tour de France. Og det er jo, at jeg filmer skærmen, ligesom jeg gør, når der er fodkampe. Og så filmer jeg højde på under Tour de France. Film højde på, når der sker et eller andet, ikke? Og Tour de France, det kører jo, det er jo ikke ligesom fodboldkampen. Fodboldkampen, det er 2,45, ikke? Tour de France, det er jo 4-5 timer, alt efter hvor meget de viser, ikke? Så hvis de viser fra start til slut, så går vi i gang med etappen, okay? Ham han er i udbrud, du ved, ikke? Nå, nu er det styrt, ikke? Nå, prøv at se. Nå, nu sker der ikke noget de næste 3 timer, du ved, ikke? Altså, så det er snart begrøjt, tænker jeg. Så bliver det bare fucking 100 Tour de France videoer om dagen, ikke? På TikTok, så det bliver lækkert, ikke? De snakker om, at der er nogen, de banner TikTok eller noget, jeg ved ikke også. I USA taber de sig ud, jeg ved ikke lige, hvad der sker, men ja. Det snakker de lidt om, ikke? Så det er fint nok, hvis de gerne vil banne, det ved jeg det ikke. Altså, hvis de banner TikTok, så går det lidt hurtigt videre. Så det er ikke, hvis altså, TikTok er ikke særlig vigtigt, jo. Altså, du ved. Det er en så klassiker. Der er selvfølgelig nogen, der har mange shorts på YouTube og mange på TikTok. Det er dem. Det er ligesom dem, der de store gider, du ved, ikke? Men med dem, som er små på YouTube, de har mange følgere på, de har mange visninger på TikTok. Fordi TikTok, du ved, altså hvis du laver en video, hvor du, altså på TikTok, hvis du laver en video, hvor du siger, det her vand, det smager rigtig godt. Jeg drikker lige et glas vand. Jeg tager lige en tår vand. Så den her video kan så godt få 500.000 visninger, hvis bare folk bliver enige om, at den er varm nok, ikke? Og de liker, og de kommenterer nok, og så videre. Altså, det er benegalt, du ved. Der er jo ikke nogen chance for, at den her video, den rammer algoritmen et eller andet på en eller anden psykopat sæson, så den her video bare får, lad os sige, 10.000 visninger. Det gør den jo ikke, du ved. Sådan fungerer det jo ikke. Sådan fungerer det jo ikke, vel? Det gør det jo ikke, vel? Men med TikTok, så er det godt fuldstændig amok, ikke? Så det er, ja, jeg ved det ikke, baby. Men det er da meget sjovt at lave TikTok, men det vigtigste er jo, at YouTube steder, ikke? Det er det vigtigste. Jeg ved ikke, hvor, altså, lad os sige, YouTube ikke fandt det nu, så ved jeg ikke, hvor jeg skulle gå hen. Så må vi undersøge nærmere, hvad der så fandtes af muligheder, du ved, ikke? Fordi at, ja, hvor fanden skulle man gå hen i stedet på YouTube, ikke? Så vi er meget glade for YouTube, det må vi erkende. Det er lækkert, det er stille og roligt, det er hygge. Så det håber vi på, at vi kan fortsætte med i nogle år endnu, ikke? Fordi at den her video her, den kommer måske til at tjene, ja, måske 200 eller sådan noget, men det er ikke det handler om. Det handler om, det er jo noget indhold i livet, det er jo noget at lave, du ved, ligesom med streamen, du ved. Streamen er ikke så vigtigt, hvad man tjener. Det vigtigste er, at ligesom, man rammer den, man er her, du ved, ikke? Det er det vigtigste, ikke? I så morgen på TV, for eksempel, ikke? Han laver også bare en masse videoer. Han er der, ikke? Det er lækker, Bappe. Godt, vi ses på grillen. Jeg var sådan set ikke så sulten, jeg spiste lige havfra, og så spiste den her pære her, og nu er fucking sulten efter at spise den her pære. Så vi må se, hvad der sker senere i dag. Jeg ved ikke, om der kommer flere slangevideoer i dag. Det var en lille kok slangevideo. Indrømme at spise en pære, ja. Men jeg har simpelthen ikke energi til at lave så meget som et stykke et eller andet ged, okay? Vi ses på grillen, mine damer og herrer, og så holder det ko. Nu snart tilbage igen, ikke? Hvornår er det tilbage her, ikke? Ja, det er... Ja, det er om 5 dage eller sådan noget, tror jeg. Jeg kan ikke huske præcis, hvornår det starter. Men det er i hvert fald, nu er vi snart tilbage, ikke? Landsholdspause er altid lidt smadret. Man bliver altid lidt mærkelig, når landsholdspause. Det bliver man altid. Det er altid lidt mærkeligt, og det er det ikke. Når klubfodbolden kører, så er man sådan lidt, man ved, hvad der sker. Landsholdspause, og så skal man tænke ud af boksen, så ved jeg. Jeg skal sgu ikke tænke ud af boksen, nej, vel? Præcis på klinden, mine damer og herrer. Jeg er fucking... Jeg vil ikke sige, jeg er så fed. Vi prøver at køre slangekuren. Vi har lige tabt sulten et par dage her, hvor vi har spist lidt for mange pistachienødder og så videre. Men hellere lige tabe sulten og spise for mange pistachienødder, end for eksempel at tabe sulten fuldstændig og ramme en plade af marabu. Du ved, ikke? Vi kører stadig. Indrammet hånden kører for meget ned i pistachienødsposen. Og pistachienødder, det er jo fuldt fucking fedt, du ved. Ikke? Det er fuldt fedt, ikke? Men vi fortsætter stadig slangekuren, for der er ingen grund til at gå ind på Nemlig nu, og så købe 10 brød chips. Det er der ingen grund til. Det smager fucking gigant, ikke? Men vi skal lige prøve at lige... Så
sat lidt sammen, ikke? Så slankekuren fortsætter stadig. Det går langsommere, end det normalt gør, ikke? Og det er nok meget godt, at det gør det. For de sidste, da jeg gjorde det, der tabte jeg mig 15 kilo på 3 måneder, ikke? Og det, der kørte jeg den også så stramt, du ved, ikke? Og så tog vi det hele på igen. Så det er nok bedre, at det går sådan. Det går stadig nedad, men det er nok bedre, at det går, ikke? Stille og roligt sådan her, ikke? Stille og roligt, ikke? Så kan det være, at vi kun tager 5 kilo, vi kun tager 10 kilo eller et andet, ikke? Men det er trods alt også bedre end ingenting, ikke? Slankekur fortsætter. Lad os se, hvad der sker næste gang. Mit navn, det er Fedsvin. Ja, okay. Hey!